Så er det nu, det gælder. Kære vælgere, kære venner, jeg vil gerne starte med at slå fast, at ja, jeg kan slå Lars Løkke. Og det er så typisk for Helle ikke at nævne den kendsgerning, at man ikke må slå på nogen, der er mindre end en selv. Og det statsministeren glemmer at nævne, det er, når vi kommer til magten, så forsvinder ledigheden, og alle skolebørnene vil læse dobbelt så hurtigt. Vi kan til gengæld garantere en højere vækst og en slankere offentlig sektor. Ja, jeg vil passe på med at bruge ord som høj og slank, hvis jeg var lille Lars. Så nu synes jeg jo altså, det her, det skal handle om politik. Det synes jeg også. Okay, så er det jeres valg. Danmark er et dejligt land at leve i. Så lykkelig. Er det slut nu? Det er op til dig. Jeg ved godt, vi har haft det svært i mange år. Og lad os glemme, at I svigtede mig. Hvorfor skulle jeg ikke give dig røde roser, den er til dig? Hvis ikke det var fordi jeg elsker dig og dig og dig. Alt vil jeg give, alt må I få, hvis det er mig, I stemmer på. Jeg vil give jer velfærd, omsorg og varme, sjælefred, ægte kærlighed og frihed, det får I hos mig. Og pludselig vil miraklet ske. Åh, giv mig både jeres hjerter og jeres kryds. Jeg vil være jeres beskytter og jeres gode fe. Og jeg er jeres allesammens pæt og pløs. Ah! Alt vil jeg give. Nej, det vil jeg. Til Tysted. Hvad med en nat med Vivi Søvndal? Evig solskin, evig lykke. Verdens største luftkasteller. Det får I hos Stop, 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 stop. Hvad helvede har I gang i? Det lyder helvede til det der, altså. Der er kraftedeme ikke meget X-faktor i jer to, som I står der og bræger, altså. Prøv lige at høre, jeg tror, jeg har ligesom resten af den danske befolkning. Det er jo den mareridt, der skulle til at stå og vælge mellem jer to, altså. Lars, for helvede. Altså, der er ingen tvivl i mit sind om, at du er den fedeste af jer to. Og det kan godt være, at du begyndte at køre på cykel. Det skider jeg, for det er ikke hjulpet, altså. Men du må sgu også vide som cyklist, at der er grænser for, hvor længe man kan holde sig i sadlen, når først kæden er hoppet af, altså. Og Helle, altså, hvad laver du i det show her? Hvad vil du med det, altså? Det kan da godt være, at du kommer fra Ishøj og har en mand, der aldrig er hjemme, men jeg kan sgu ikke mærke dig, altså. Altså, du rører mig overhovedet ikke, når du står der og synger, altså. Jeg vil sgu have ligesom Lars, når han sidder oppe på Græsted Kro. Jeg vil sgu være påvirket, altså. Og Helle, altså, lille skat, som din mand siger, når han ser sin selvangivelse. Lille bitte skat. Altså, du ser jo pissegodt ud i det jakkesæt der. Pissegodt, simpelthen. Altså, du mangler bare en tisemand. Ja, det gør Lars muligvis også. Nej, men det er for helvede ikke det, det handler om. For mig handler det her om politik, og det synes jeg på en eller anden måde ikke, der er nogen af jer, der har, altså. Lars, altså, jeg har fulgt dig hele vejen der, og det har kraftedeme været en lang rejse i det tempo der.
Altså, jeg synes, du synger den samme sang hele tiden, altså. Men det er også helt okay, hvis bare man er en god performer. Og den skulle du altså have, Lars. Det er du eddermame ikke. Og Helle, det kan da godt være, du har fået sprøjtet Botox i panden der. Og den er eddermame glat. Altså, det er som at køre på indlandsisen uden vinterdæk. Man kan bare mærke, hvordan det hele skrider, altså. Altså, vi to, Helle, vi kunne sikkert lave nogle sindssyge ting sammen. Sindssyge ting sammen. Men der bliver sgu nødt til at sige, altså, det er mig, der bestemmer. Altså, det er for helvede ligesom med sex. Vi når ikke særlig langt, hvis du hele tiden vil beholde bukserne på. Det gælder så ikke dig, Lars. Jeg har virkelig svært ved at se dig i nøgen. Det er kraftedeme svært, det her. Altså, jeg har det med det her valg, som jeg har det med euforiserende stoffer. Hvis man fyrer en fed, så ender man med en, der er høj. Altså, det er sindssygt det her. Det er fuldstændig umuligt. Hvad fanden skal man vælge, altså? Skal det være Lars eller Helle, rød eller blå, V eller K, Gø eller Gokkermand? Jeg ved det ikke, altså. Det er sindssygt svært, men jeg bliver sgu nødt til at følge mit hjerte og sige, altså, at det, som kommer ud af munden på jer to, det er simpelthen ikke værd at bruge sin stemme på. Så jeg bliver sgu nødt til at sende jer begge to hjem. Luk for de to der. Luk for dem, ikke altså? Sådan. Og ved I hvad, så stiller jeg sgu selv op som statsministerkandidat. Så hvis I vil noget med det her lille bitte land, så send en sms til 1212 og skriv Blachmann. For hvis der er nogen, der styrer for vildt, så leder man med mig.